Hey Kim! Hvad er der, Otto? Må jeg ikke få et par kast egentlig? Hvordan kan det være, at du altid klemmer din egen fiskestang? Altså, det var jo helt utroligt. Pas. Den her. Så. Oj! Så er der sgu en rotte i fælden, Kim. Er det, det er fint, Otto. Oj, oj, oj! Kim! Ja, mere specielt andet, så vil heller ikke. Kip, har du kniven, eller? Otto. Kirsten kan tale, Kim. Det sagde lige mit navn. Otto, hvordan skulle en fisk kunne dit navn? Kim, I har fanget mig i mit magiske rige. Sæt mig atter fri, og tre ønsker jeg vil en fri. Kim, det er en magisk fisk. Endelig! Ja! Okay, vi skal virkelig være forsigtige nu. Hvad skal jeres første ønske være? Pas. Wow, det virkede! Jeg har lige sagt, du skulle passe på. Ja, det kunne du da ikke vide. Det er en totalt utilregnelig situation. Okay, anyway, mit næste ønske er mit så. Hvorfor? Ja, fordi det var mig også, der fangede fisken. Men hvad vil du så bruge dit ønske på? Hør her. En mægtig fisk. Hidkald mig en stor og lækker mælkesnit. Nej, du ønsker seriøst ikke en mælkesnit lige nu. Min fisk, mit ønske. Fanget med min fiskestang. Du kunne bare tage din egen med. Kim, jeg kunne ikke engang lide at fiske. Så vil jeg måske ønske, du slet ikke var her. Otto? Otto? Jeg mente ikke, mand. Otto? Der er ingen grund til at nage. Du har stadig et ønske tilbage. Kim. Så kunne jeg måske bruge den af mælkesnit. Tak, fisk.